velkommen til TV2 News. Det er Kurt Iversen og Malinda. I dag der skal vi have om tsunamier. Vores første interview er professor Jens Jensen. Hvad er jordskorpen? Det er det ydre lag på jorden. Det er det, jeg ser her. Er jordskorpen opdelt i stykker? Ja, 14 stykker. Hvad ved vi, at kontinenterne bevæger sig? Det kan vi se på gamle billeder og forskning. Hvordan har kontinenterne sammensat bevæget sig? De har bevæget sig fra hinanden. Hvordan bevæger pladerne sig? De bevæger sig på tre forskellige måder. Første måde, hvor de går over hinanden. Anden måde, hvor de går under hinanden. Og tredje måde, hvor de bliver ved siden af hinanden. Hvilke landskabsformer findes ved pladernes kanter? Bjerge og vulkan. Hvilke andre slags pladegrænser findes der? For eksempel så har vi den eurasiske pladegrænse. For eksempel der, hvor vi bor her i Danmark. Og det var alt fra professor Jens Jensen. Nu er vi tilbage, og vi skal have et interview med forvirret Jørgen. Hej forvirret Jørgen. Vi har et par spørgsmål til dig. Hvad er en tsunami? Det er en kæmpe vandbølge. Okay, næste spørgsmål. Hvordan opstår tsunamier? Det er når der kommer et jordskælv, så skaber det trykket under vand, og så kommer der en kæmpe bølge. Ja. Hvad skyldes tsunamier? Tsunami og skyldes. Det der tryk under vandet. Okay. Hvor forekommer tsunamier? Tit mest ude på vandet, tror jeg. Okay. Kan vi forudsige tsunamier? Det tror jeg, man kan. Ved jordens bølger. Okay, sidste spørgsmål. Hvordan påvirker tsunamier mennesker? Det påvirker, at stranden og menneskeheden, som er på stranden, den ødelægger bare fucking alt. Okay, hvordan er det at hoppe, der er en tsunami? Det er fandme sejt. Jeg redder kun mit egen liv, fordi de taber dernede, altså. Kommer der ikke tit vandmølger? Jo, rigtig tit. Og det var det for vores journalist Mogens Mogensen, forvirret Jørgen og professor Jens Jensen. Og det var TV2 News.